Ja, og velkommen til videoopgaven her i geometri modul 3. Her vil så gøre med en retvinkletrekant til højre og en vilkårlig til venstre. For lige at definere de to sådan en retvinklet trekant, det kaldes fordi den ene vinge er ret til 90 grader, og en vilkårlig trekant kaldes det, fordi en af vingerne ikke nødvendigvis er 90 grader. Så vi prøver at gå videre til opgave 1. Det er så den generelle form for udregning af areal af trekanter. Det er simpelthen halv gange højde gange grundlinje, og det kan man så sætte ind for eksempel, hvor højden er 17 og grundlinjen er 20 i en trekant. Og så er det simpelthen bare en halv gange 17 gange 20, som 170. Så går vi videre til nummer 2. Så er arealet af en vilkårlig trekant. Her har man så en halv gange a gange b gange sinus til a vinklen a. Og det er så den, vi bruger de tre her. Hvis der er vinkel B og C, så er det en til to skrue, så vinkel A vi får oplyst. Så har vi så et eksempel hernede. Det er så areal af trekant ABC, der skal bestemmes, så det er så også en opgave fra modul 3 på 6b. Vi får så videre, siden AB er 15 lang, siden AC er 17 lang, og vinkel A er 39 grader. Så anvender man så sinusformen for areal af vilkårlige trekanter. Det sætter du simpelthen så ind. Her er en generel formel, så har vi så sat vores to sider ind her. Det er så sat ind her, 15 og 17. Så er sinus 39, der så kommer vi frem til arealet af trekanten her. Det er altså 80,24. Så får vi videre til nummer 3, Pythagoras. Hans sætning, det gælder så kun for de retvinklede trekanter, altså a2 plus b2 lige med c2. Det betyder så, hvis du kender to af siderne i en retvinklet trekant, så kan man altid udregne den tredje side. Det er så et eksempel på hernede, hvor den følgende mål har den ene kateter 132, den anden er hypotenusen med 169. Hvis jeg så det ind her, 169 i anden, så anden det jeg skal finde ud af, så plus 132 i anden. Det er så regnet ud her, hvad det så giver. 25.281, 7.424. Så trækker vi så 17.424 fra på begge sider. Og det plus og så minus, det ophæver hinanden, så er det nu, man skal stå med 25. 281 minus 17.424, det er så lige med a anden. Det er så regnet ud her. Og så tager vi så kvadraten, roden af 7.857. Det er så lige med a anden, altså 88,6. Det er så lige med a. Men hvis man nu kender begge kateter i en retvinklet trekant, så er det meget lettere faktisk. Hvis jeg ser i anden, så har jeg så to tal her. Det er faktisk et eksempel på nu. 17 i anden plus 12 i anden. Det er så regnet ud her, det bliver så 433, så har vi så kvadratroden 433, det bliver så 20,8. Så derved er der hypotenusen udregnet. Så går vi videre til opgave 4, med cosinus sinus tangent. Det er også til det retvinklede trekant, at de fortæller simpelthen om sammenhængen mellem en vinkel og to sider i en retvinklede trekant. Og den vinkel indgår altid en af de to vinkler, der ikke er ret. Og cosinusformen, den anvendes simpelthen på grund af, hvis man kender den hovedstillede kateter og hypotenusen, så er så oplyst. Her er så et eksempel på modul 3 opgave 3b. Jeg har så skrevet her en hovedstillede kateter, det er den hypotenusen. Det ser vi så ind her, AC, siderne AC og AB. Det er så at sige her, som tallene 11,1 divideret med 12,7. Vi kan så udregne her, A lige med cosinus minus 1 af det her tal, divideret derpå, det bliver så 29,0713 grader, det står så her. Som så skal have sinusformen, det er som man kalder en modstående kateter, divideret med hypotenusen. Her har vi så et eksempel på BH, det er 48.107. Her har vi så tallene igen, vi sætter min 48 divideret med 107, og så har vi så sinus minus 1 af, når man giver det to tal der på, så når så frem, så er vinkel C, den er 26,65 grader. Til slut så har vi så tangensformen, som er lidt mere tricky. Der skal længden AH findes så, det er så også på modul 3 opgave 4b. Så her. Så
Så vi har fået oplyst vinkel 54, og så har vi oplyst den modstående kateter. Så gør man simpelthen det, at man isolerer AH over, isolerer det dividerer med 48, og med tangent til 54, så det bliver så 34,88. Så længden af AH det er altså 34,88 lang. Så videre til 5. opgave, cosine relationer. De anvendes ved en vilkårlig trekant og kan skrives på 2 forskellige måder, og det er vigtigt, at man lige har styr på det. Første eksempel det er ved sidelængde. Det er, at du skal bestemme sidelængde på vilkårlig trekant, så anvendes den her form for cosinus-relation. Og der får du opløst 2 sidelængder. Der er sidelængder på 2 sider, der er vinkel på henholdsvis AB og AC, 27 og 31. Og vinkel A på 73 grader. Der skal man så finde siden BC. Og der bruger man simpelthen af formel C i anden lige med A i anden plus B i anden minus 2 gange A gange B gange cosinus til C. Det er til at skrive ind her med vores eksempel her. AB og AC minus 2 gange AB gange AC, så cosinus til C. Har vi så tallene 27, som vi også vil opløst heroppe. 31, det kan også sættes ind her i anden. Minus 2 gange 27, 31 gange cosinus 73, og det tager så kvadratformen af her. Så udregner vi simpelthen det hele, og så får vi det tal her, 35, 5, 4, 6, 7. Den anden måde, man kan gøre det på, det er så med vinkler. Vi har her blevet sidelængder, nu skal vi så prøve at tage vinklerne. Der er stadig et eksempel. Der har vi så en fiktiv trekant ABC, og vi har sidelængderne A 10, B 12 og C 22, så skal vi så bestemme vinkel C. Det er nogenlunde samme måde her, bare lidt andet skrevet op. Her er så AB minus C i anden, divideret med 2 gange A gange B. Og det er så simpelthen ind 10, 12 i anden minus 22 i anden, divideret med 2 gange 10 gange 12. Ja, og det er så her. Så resultatet her. Det er simpelthen igen at regne det ud derpå, og så tage cosinus minus 1 dertil. Det er 62,47. Så vi kan se, det er altså 62,47 grader. Ja, og det regner man så ud her derpå. Ned her. Så nummer 6, det er så sinusrelationer. Og en sinusrelation kan skrives på 2 måder. Den første måde er, når man skal udregne en vinkel, og den anden er, når man skal udregne en sidelængde. Så er altså 2 eksempler på dem her. Og man anvender altså kun 2 af de 3 prøver i relationen, som der står 3, det afhænger af, hvad man skal bruge det på. Så vi starter med den første. Hvis vi skal finde en vinkel, så har vi en trekant ABC med vinkel A, det er 37 grader, og så side A 121, side B, som er 158 lang. Det er så den, der er sinus A, du skal bruge, og så den overfor, lille a der, og så sinus B derpå. Så sætter du så din tal ind, og vinklen til sinus A, det er 37 grader. Og lille a, det er så overfor, den er altså 121, og lille b, den er så 158 lang. Måden så binder på, simpelthen, så her, vi dividerer så 158 med 121, og det ganger så sinus til 37, så får vi så det tal her. Hvis vi lige tager den anden eksempel så, det er til sidelængde, her har vi en trekant ABC med vinkel A på 66 grader, vinkel C 80 grader, siden A på 67, og det er igen med at sætte ind. Vi har altså vinkel A, sinus A, lille a, det er 66 og 67, og så har vi så vinkel C, 80, det er så lille c, vi skal finde her. Og det gør vi igen, det er så 67 med sinus 56, ganger som sinus 80, så får du så 79,6. Det var alt.
Tak for det.